Den danske kaffekæde La Cabra, der først så dagens lys i Aarhus, er blevet kåret til en af verdens bedste kaffebarer. Jeg hedder Joe Hovgaard, og jeg er det, vi kalder General Manager her i La Cabra. Den internationale guide, World's 100 Best Coffee Shops, har givet La Cabra en flot placering som nummer 33 på listen. Ja, og kom på sådan en liste over de 100 bedste i verden. Det er jo fedt, men det er faktisk aldrig noget, som vi rigtig sådan har stræbt efter at opnå. De nominerede kaffebarer bliver vurderet ud fra kvaliteten af kaffen, barista-ekspertise, kundeservice, innovation, atmosfære og kvaliteten af det mad og bagværk, som kaffebaren leverer. Det, der sådan skiller os ud fra andre kaffebarer, det er jo nok en af vores hovedvisioner, idealer her. Det er, at vi yder den allerbedste service, som vi kan. Alle gæster, som der kommer ind her, jamen, vi vil give dem den allerbedste kaffeoplevelse. Men hvilken effekt har det så at blive udnævnt som en af de 100 bedste kaffebarer i verden? Det er blevet lidt travlere end normalt. Det var ikke mest det, jeg lagde mærke til. Jeg lagde egentlig mest mærke til, at de gæster, som vi fik ind ad døren, var lidt anderledes end dem, som vi normalt får ind ad døren. Vi fik faktisk mange lidt ældre ind ad døren, som der fortalte, at de havde læst en masse gode ting om os. Altså det er 100% på grund af den her 33. bedste ranking, som vi nu har fået.